I denne video vil vi se på, hvordan vi bruger GeoGebra til at løse regressionsopgaver. Her ser vi et udsnit af en gammel eksamensopgave, og man kan næsten med det samme se, at der er tale om regressionsopgave, fordi vi har en tabel med data, der er så x-værdier øverst og y-værdier nederst. Nu står der, at der altså skal være tale om en sammenhæng af typen f af x lige med x plus b, og det er jo en lineær sammenhæng. Og så lyder alarmklokken, fordi der står jo årstal øverst, så når vi skal finde ud af de eksakte x-værdier, jamen så skal vi jo læse hernede, at x det skal være antal år efter 1980, det vil sige at x bliver 0 her, 5, 10, 18, 23. Så det er jo altså den sædvanlige overvejelse, vi lige skal huske. Nu har jeg startet GeoGebra og pillet lidt ved vinduesstørrelsen, og så skal jeg vælge vis, så jeg skal have fat i mit regneark, og det er der så plads til herude. Jeg har også indrettet mig sådan i inputfelt der øverst, men det har jo ikke nogen betydning for brugen. Så vil jeg skulle sætte mine x-værdier i A-kolonnen og mine y-værdier i B-kolonnen. Nu vil jeg ikke bruge opgaven for før, men nogle tal jeg lige finder på. Så se mine x-værdier og mine y-værdier, og vi husker, at når vi skriver decimaltal, så bruger vi punktum som decimaltegn, ligesom vi gør på lommeregneren. Okay, nu vil jeg så markere mine data, og så skal jeg vælge heroppe for værktøjslinjen, der er noget, der ligner et histogram. Hvis jeg klikker på den, så får jeg mulighed for at vælge regressionsanalyse. Den klikker jeg så på, og vi får vist et udsnit af data, og jeg klikker nederst til højre på analysere. Og I kan så se et lille plot af data, og så står der nederst til venstre regressionsmodel, og her skal jeg så vælge en af dem. Det kan være, at jeg lige skal have gjort en lille smule mere plads. Sådan her. Umiddelbart vil vi skulle vælge mellem lineær, potens og så vækst. Ikke eksponentielt, fordi den bruger en anden skrivemåde for de eksponentielle sammenhænge, vi er vant til. Lad os nu kigge på lineær, og der kan vi se en forskrift for den lineære sammenhæng, som passer bedst til punkterne. Vi kunne kigge på, hvordan potens ser ud, og vi kan se forskriften for den potens sammenhæng, som passer bedst til punkterne, og vi kan sige vækst, og sådan umiddelbart, så virker det jo som om det er den, der passer dårligst, efter min smag i hvert fald. Der er metoder til at afgøre det, men i alle opgaverne står der, hvad det er for en funktion, vi kan bruge, så der skal aldrig være tvivl. Lad os nu bare tage den lineære. Og hvis det er den, jeg skal bruge, så kan jeg så vælge at trykke på den her ikon med en pil uden arket, ligesom. Og hvis jeg klikker på den, så kan man sige, at jeg har muligheden for at kopiere til tegneblokken. Det vil jeg nu vælge. Og så vil jeg lukke analysevinduet. Og vi kan så se, at jeg har fået dels grafen og dels forskriften kopieret, så jeg har nu en lineær funktion, g af x, vælge GeoGebra og kalde den, stigningstal 8,4, skæring med y-aksen på 80,02. Går jeg nu ind her i grafvinduet, så kan jeg jo så flytte med det ved hjælp af pilene til alle sider, og så kunne jeg vælge at vise gitteret, og så kan jeg endelig vælge at formindske her. Det får jeg brug for, hvis jeg vil se alle punkterne. Og vi kan lige flytte lidt igen. Nu har vi så alle punkterne, og vi har den viste graf. Nu er vi sådan set færdige med det spørgsmål. Altså jeg vil kunne aflevere a lig med 8,4 og b lig med 80,02 som besvarelse, hvis jeg er blevet bedt om a og b. Hvis jeg nu også i opgaven bliver bedt om for eksempel at sige, hvad siger modellen om y, når x er 15, jamen så kan jeg simpelthen her indskrive g af 15.
GeoGebra regner så ud, at det vil give næsten 206. Det var måske praktisk her at sige, at jeg vil gerne se systemet. Det vil sige, at jeg vil have afbildet punktet 15 om e af 15. Det bliver så punktet A, og det ligger jo selvfølgelig på grafen. Det var så det vigtigste omkring GeoGebras brug til regressionsopgaver.